med Morningwood Productions. Nu er vi på igen med endnu et track. Vi fyrer den af som en junkie på et crack. I ved hvordan vores sang altid ender. Endnu et hit vi bare henter. Du skal ikke tro at du har en flot dame. Hun ligner ikke andet end en porno-reklam. Vi vinder bare beerpong, fyrer op for en dompagnon. Hun er mega fucking trip. Hun er falskere en pop-up ads der siger de vil knip. Britta Nielsen laver nogle lapper. Monique hun sidder inde sammen med Stein Bakker. Ind på klubben med en ny pige. Hey Gis, lad mig lige få noget fis. Men hun siger nej. Jeg spørger hvorfor ikke. Fordi i forgårs der suttede min søster din pik. I er fucking ukendt. Ikke en eneste har hørt om jer. I er ikke en skide værd. Vi vinder hver gang uden besvær. Ja, I er ikke en skide værd. Vi har aldrig nogensinde hørt om dem. Ikke en eneste har hørt om jer. Nej. Undskyld, for vi prøver ikke at prale, men alle vores sange går viral. Hvis du ikke kan lide musikken, kan du bare smutte. Ellers har jeg store fyre bag mig som futte. Så hvis du driller mig, kommer futte og jeg efter dig, som om det var en leg. Alle vores beats er fucking ild, så når folk hører dem, ja de er helt vild. SoundCloud er vejen op, det er i hvert fald vores plan til at komme til top. Din kæreste er ikke billig, fuck hvor du lyver. Gå ned på havnen, så når hende op for en 20'er. Ja, jeg snakker om din tøs. Hold nu kæft, hvor var hun løs. Og hvis du tror at vi er te, så bare kom hen til os og se.